Ja, velkommen til Vadumhallen her. Nu har vi jo fulgt jer også her fra Viborg de sidste par sæsoner, eller i hvert fald forrige sæson, hvor det var... Man kan bare sige, at I fik jo en bundplacering. Jeg synes jo, at det ser bedre ud i år. Gør det ikke det for jer? Det synes jeg. Altså, det er klart, at det er en hård liga, der bliver lagt på alle steder. Jeg synes også, vi har lagt på. Jeg synes også, vi har noget erfaring, vi har taget med fra sidste sæson. Og det skal vi så bare arbejde videre med i foråret her. Så vi kan blive ved med at skrabe de point sammen, der skal gøre det. Nu taler jeg jo lidt med futsal Danmark rundt omkring, ikke? Og der er jo nogen, der siger, at jamen, Viborg de ser god ud. De har fået flere spillere, der tager futsalen seriøst. Altså, er det også dit... Nu, du ved det jo bedre end alle andre, ikke? Er det sådan, det er, at der er flere altså sådan deciderede futsalspillere nu på holdet? Vi har fået lidt tilgang til den her sæson, men jeg tror mest, det handler om erfaring. Altså, ja. Et år i ligaen, det giver dem altså noget hår på brystet, og som du også sagde, jamen, det var en hård første sæson. Og ja. Det ved vi, og vi havde også en fornemmelse af, at vi kunne... At det var lige ved at næsten nogle gange, og det har vi måske lykkes lidt bedre med i efteråret her. Og så i dag, så er det jo så Aalborg Futsal her i Vadumhallen. Hvad er din forventning? Det plejer at være nogle tætte opgør. Og det er også vores forventning. Ja. Aalborg har gjort det rigtig godt. De havde, da vi mødte dem i efteråret, jamen der kom vi foran, og hvorefter de her kom op og vinder 3-1 jo. Og efterfølgende har de jo skrabet point sammen, så de ligger 3 point foran os før kampen i dag. Så vores forventning er, at det bliver en tæt kamp igen, og vi håber, at vi kan udligne den her pointforskel i løbet af aften. Hvad tænker du, hvis vi lige skal snakke lidt om kampbilledet i dag? Altså, vi har jo tit set jer pakke jer lidt, og så spille på kontra mod Aalborg. Altså, er det sådan lidt noget af det, vi kommer til at se igen? Vi har i hvert fald tidligere kunne se, at det har været en god måde at spille mod Aalborg på. Ja. Så det er i hvert fald en del af vores overvejelser i forhold til kampen. Okay, god kamp herfra i hvert fald. Tak for det. Godt, Amir. Det er lidt over en måned siden, jeg har haft nogle hviledage, siden sidst I var i gang. Men alligevel så kommer I fra en flot uafgjort 2-2 ude mod København. Hvad er din forventning til dagens kamp? Jamen, jeg forventer først og fremmest, at vi går ind til en svær kamp. Viborg er rigtig dygtig hold. De er begavet med nogle unge og dygtige fodboldspillere. Og set i bagspejlet, så er det jo sådan, at hvis du ikke er oppe på duberne for kampens start, så vil det koste dig. Og jeg tror gerne, at vi skal komme med et teamindsats i dag, for at skulle få de 3 point med hjem. For Viborg er et godt futsalhold, når det egentlig får lov til at spille. Så formår vi at lukke dem af på det rigtige tidspunkt, og ikke at spille på deres præmisser, og spille på de fordele, vi er gode til, når vi spiller kampe. Så tror jeg da gerne, vi kan tage 3 point med hjem. Jeg synes jo, pilen sådan rent formmæssigt, den går jo opad for jer, selvom det er en måned siden nu. Hvad er det, der du synes, altså hvis du skal prøve at sætte ord på, hvad det er, der... Hvorfor er det fungerer lidt bedre for jer her i de sidste 2-3 kampe? Jeg tror faktisk, at hvis du kigger på hele sæsonen, så har vi jo været lidt af en skadespladet trup. Ja. Og vi når vi så står og rent faktisk skal til at spille kampe, så står vi faktisk som et hold. Der er ikke nogen individuelle spillere, der går hen og tager teten. Jeg tror, det er hele holdet, og det har faktisk vist sig hver gang, at når vi har stået og spillet kampene og gjort et holdindsats, så har vi faktisk fået et bedre resultat. Så jeg tror, at vores allerstærkeste side, det er nok, at vi spiller som et hold. Og når vi formår at gøre det, så er vi altså et rigtig farligt hold. Og så er det så Viborg i dag. Altså, nu har jeg jo set jer møde dem før. Det er tit nogle tætte kampe, hvor Viborg de står på og spiller på kontra og står og venter lidt. De har nogle hurtige spillere og sådan noget. Hvad vil I gøre for at dæmme op mod det? Jamen, vores første kamp mod dem i den her sæson, der havde trænerstaben jo lavet en fin analyse af, hvordan de gerne vil spille. Så vi ved jo godt, hvad de er, de gerne vil spille på. Og det er jo helt klart det der med, at de vil gerne have, at vi går så højt op som muligt, så de kan udnytte den bagrum, der kommer. Men jeg tror, med lidt afventning i presset, sådan halvhøjt pres, og samtidig med, at man timer presset, så vil den plan, som de nu har, nok gå i vask. Og det er jo nok det, vi prøver at gøre. Fordi vi ved godt, at de er et super godt kontrahold. Og hvis du ikke er der, så vil de nok straffe dig. Godt. Jeg vil i hvert fald ønske dig god kamp herfra. Tusind tak.
Ja, så er vi altså i gang her i Vadumhallen til dagens anden kamp her. Og det er også en rigtig spændende kamp her i dag, hvor at det ene af de her hold her, de kan komme op i det lidt bedre selskab, må vi bare sige. Det er jo Viborg og Aalborg, det er jo de to hold, der ligger lige over Brøndby og så Vesterbro, som ligger som nummer 9 og 10. Og vi har jo set tidligere sidste sæson, der så vi jo nogle tætte kampe mellem de her to hold. Og jeg tror også, det bliver en tæt kamp i dag, men nu skal jeg passe på med at stå og forudsige for meget, fordi at, det er jeg godt nok endt galt med et par gange nu. Specielt her tidligere i dag, hvor jeg havde solgt sejren til Vesterbro, som var foran 6-1. Og så lige ender med at tabe 6-8. I en vanvittig kamp. Men stærk opstilling her for Aalborg. Man kan sige, når Christian Søndergaard med her igen, og så en ny spiller her også i Aalborg Futsal i år, som har gjort det rigtig godt. Gustav Friis overgår. Han er gået ind på det her hold og bidt sig fast og fået masser af spilletid. Ja, godt løb her. God detalje her. Rasmus Let. Efterhånden har for vane for at rose rigtig meget, når jeg filmer Aalborg, men det er jo, fordi han stort set altid spiller godt. Han har et højt bundniveau. Rasmus Lett. Så har vi jo faktisk to Søndergaard-brødre inde. Jakob Lundby Søndergaard, og så selvfølgelig Christian Søndergaard. Det er Christian, der har bolden her. En af de rutinerede kræfter på det her Aalborg-hold. Han spiller, som vi jo her på TV Fritid har
tidligere fulgt i Danmarksserien for AaB. Han er simpelthen, så vidt jeg har forstået, så er han simpelthen skiftet til kun at spille futsal nu. Og jamen, han er en rigtig dygtig futsalspiller, det må jeg bare sige. Så nummer 6 her for Aalborg. Og vi ser Amir Davachani. Får bolden her. Indtil videre er det klart Aalborg, der dominerer og er mest på bolden. Viborg, de står som relativt højt. Oha, så har vi en god chance her til Viborg måske. Og så den anden vej. Og så har vi... Det er Christian Søndergaard, der får scoret. Og så 1-0 til Aalborg. Ja, altså der er ikke nogen, der går til ham. Han har, man ser Christian Søndergaard her, han får løbet ned mod mål, og så kommer der afleveringsmuligheder til højre og venstre. Og det forvirrer forsvaret, og så skyder han og scorer. Der er 1-0 til Aalborg. Flot aflevering her. Og tæt på. Og så har vi en anden vej. Men altså... Jeg tænker, at hvem der af de her to hold her, der kommer til at vinde den her kamp, bliver godt stillet. Man kan komme op omkring en 4/5. plads i ligaen og spille om de lidt sjovere ting her. Det skal selvfølgelig fuldføres. Men lige det her, det er jo sådan en rigtig 6-points-kamp, det vi ser her. Fordi begge hold ligger helt tæt med hinanden. Og også nærmest der point ned omkring 7/8. pladsen her. Og så har vi... tæt på her, Jakob Jørgensen. Det er Rasmus Lett, der lige fik spillet ham. Og... Ja, så er det altså halvleg her fra Vadumhallen, og der står altså 1-0 til Aalborg. Og altså... Altså. Men det er altså to hold, der jeg synes, de har været lige og været meget afventende overfor hinanden. Og vi kan jo håbe på, at der bliver løsnet lidt mere op her i anden halvleg måske. Afslutning her fra Vink. Men lige på Markus Christensen dernede i målet. Godt der. Gustav Friis overgår der lige styrer bolden videre til Jakob Jørgensen.
tage ned der. Gustav Friis Overgaard er jo egentlig sådan en... Det er jo hans, så vidt jeg forstår, hans med nummer 14 for Aalborg, den første sæson som futsalspiller. Spiller normalt på Vejgaards Jyllands hold. Men han får rigtig meget ros af både Nacho, eller Ruben Kalev. Åh, på stolpen her fra Viborg. Den blev simpelthen bare hamret på stolpen der, tæt på af Viborg. Men Gustav Friis, han får masser af ros fra Ruben Calero og også fra holdkammeraterne. Tæt på her af Børsting. Tæt på her ving. Viborg startede klart bedst ud. Her i anden halvleg må vi sige, har skabt allerede fra start et par gode chancer. Og så har vi Gustav Friis igennem. Og Rasmus Leth scorer 2-0 til Aalborg. Det kommer altså efter, at Viborg har haft en god periode. Synes jeg, eller har haft et par gode sådan optræk til nogle chancer. Altså 2-0. Og så fik jeg lige sagt, at jeg inden den her kamp, altså i hvert fald inden den tidligere kamp, jeg kiggede lidt på stillingen i ligaen inden den tidlige kamp. Jeg har også været op og streame og optage Vesterbro mod Brøndby her tidligere. Og der lå de her to hold, altså nummer 7 og nummer 8. Og hvis det her resultat holder lige nu, så betyder det, at Viborg ryger ned på 9. pladsen, fordi Brøndby går forbi den. Og Aalborg ryger op på en 5. plads i ligaen. Lige efter København. En af de andre kampe, der har været spillet i dag, er også Albertslund mod Lystrup. Så hvor Albertslund... Vandt Albertslund er den helt, jeg synes helt den helt store overraskelse i år i futsal ligaen. Sidste år spillede de nedrykningsspil blandt andet mod Aalborg her og Viborg. Så har vi en god chance her måske til god redning af Markus Christensen dernede. Som det er lige nu, så ligger, så vidt jeg kan se, så ligger Albertslund faktisk kun et point efter Jørgen oppe i toppen her. Så det er jo lidt en overraskelse, at med det samme antal spillede kampe, og faktisk så kan København futsal gå forbi Jørgen
efter de tabte i dag mod Gentofte, så det er sådan lidt uhørt. Vi har været vant til, at Jørgen har været en kæmpe stor magtfaktor i dansk futsal nu i power sammen med Gentofte. Så har vi måske en virkelig godt målmandsspil dernede af Markus Christensen. Så skal det her. Jeg kan lige skifte på displayet her. Det er anden halvleg selvfølgelig. Nå. Og Jakob Jørgensen er alene igen. Og han scorer! Så står der altså 3-0 til Aalborg. Ja, Aalborg, de viser jo virkelig gode futsaltakter. Lige nu, jeg synes, de spiller med så stor disciplin. Og så også har man jo... Det er også det, man har kvalitet i begge ender i dag. Altså, jeg synes virkelig også, Markus Christensen nede, han de chancer, som Viborg nu engang skulle have, tager sig han så godt af dernede. Virkelig stod en god kamp. Viborg er altså i problemer. Altså det virker... Ja, det virker som et stejlt bjerg, de skal bestige for at komme tilbage fra det her. Og med det sagt, så... Så står jeg stadigvæk lidt i chok over den her 6-1-føring, som Vesterbro de satte over styr her tidligere i dag. Det virker bare til at være en anderledes kamp, den her. Stort frispark her, gul kort. Til Jørgensen. Med nummer 13. Og det er jo klart, at han bremser ham jo fuldstændig. Der er frit mål, målmanden er væk. Og kvarter tilbage. Finder her Børsting. Oj! Så blev der lige scoret et flot mål her af Børsting. Så står der 3-1.
han dribler lige 3-4 mand, og så skyder han. Og bringer spænding ind i, ind i det her igen. Jeg synes, Aalborg så godt ud ved 3-1, eller ved 3-0 her. Jeg har godt styr på tingene, men lige pludselig scorer han. Han er altså også en rigtig dygtig spiller, Børsting, skal jeg lige sige. Jeg talte med Jakob Holt, der er også normalt spiller i OB. Han sagde, hold øje med Børsting. Han er en rigtig, rigtig dygtig spiller fra, fra Viborg. Der er mange af de her spillere her, de er cirka på Danmarks niveau, eller Jyllands niveau, og det tænker jeg også, Viborgs spillere er. Det fik jeg i hvert fald at vide af Ruben Calero, Aalborg Futsals træner. Han sagde, at der er flere af dem, der spiller i Kjellup. Det har jeg ikke lige helt styr på. Det virker til, at, at de spillere, som spiller på højere niveau, lad os se her, altså for eksempel 2. division og 3. division, de får nok ikke på samme måde lov til at spille futsal, som man gør i Danmarksserien og Jyllandsserien. Det er jo tit sådan, at i hvert fald i 2. division, der er man på kontrakt, og det betyder at jo, at det er ikke sikkert, at en 2. divisionstræner vil tillade, at man spiller futsal ved siden af, fordi at man jo kan jo blive skadet. Vi har også set et hold, der hedder ZA Pigeons, der var nærmest bestået af, så vidt jeg har forstået det, af 2. og 3. divisionsspillere fra Sjælland. Og så havde man jo det problem, at når der både skulle spille futsal og divisionsfodbold, jamen så lige pludselig kunne ZA Pigeons, tæt på, så kunne ZA Pigeons ikke stille hold, og der er jo nogle af de her, jeg tror en af de her, helt skandaløse kampe var en kamp, hvor de nærmest måtte stille med ham, der fejrer halen og taber. Og var det et eller andet 30-1 eller sådan noget til Gentofte, eller hvad det var i sidste sæson. Og det duer jo ikke, hvis man vil have en konkurrencedygtig liga. Altså det her Aalborg. Jeg ved, at DBU er meget ambitiøs med det her futsalprojekt, og det er sådan lidt det der, at oha, ej på stolpen her. Sønderborg. Ja, der bliver givet og taget her i nærkampen, men det er ikke dømt noget. Men det er jo også det her med, at man lige pludselig har et hold, hvor man ikke kan stille med de bedste spillere, at man lige pludselig stiller med nærmest et andet hold, eller et tredje hold, eller et eller andet. Ja, det betyder også, at det måske ikke er så seervenligt, altså hvis man gerne vil have en tv-aftale. Vi har jo sådan lidt en semi-tv-dækket futsal-liga, som det er nu. Og der taler vi ikke om det, jeg står og laver her. Men vi har jo faktisk Paramount Pluto. Paramount er et stort tv-selskab. Pluto TV er jo gået ind i ligaen og sender jo hver eneste uge futsal. Lad os se her. Jakob Jørgensen. Ah, det er godt spillet det der. Ej, tæt på. Rasmus Let. Der skulle der være mål. Der fuldstændig spiller de Viborg tynd. Altså, helt igennem.
flot, flot Aalborg-spil. Det er Christian Søndergaard og Jakob Jørgensen og Rasmus Leth. Det er også tre spillere, der har spillet sammen i flere sæsoner nu. En god detalje. Men det her med, at for lige at vende tilbage til det her med tv-aftalen, altså hvis man skal have en eksklusiv tv-aftale, hvor kan man sige, at der er fuld dækning på sådan en liga som futsal-ligaen, som man har det i andre lande, så kræver det altså også, at man har nogle spillere, som er der hver weekend og træner, og det niveau er vi bare ikke på lige pt. Vi har lidt det samme problem med Vesterbro, som også er Vesterbro IK her for Aalborg, som egentlig er en flok udespillere hovedsageligt. Godt 10 minutter tilbage. Jeg synes sådan set, at... Jeg synes, at Viborg er fuldstændig med i den her kamp. Altså, jeg vil ikke på nogen måde begynde at sige, at Aalborg de vinder den her kamp. Det jeg tør simpelthen ikke at spå nogen ting længere efterhånden. Efter at Vesterbro var foran 6-1. Og taber 8-6. Godt nået der. Jakob Søndergaard. Godt spillet der. Det er lige før Jakob Jørgensen, han skyder simpelthen så godt til bolden. Vi skal bare tage afslutning. Der kan vi se, at Viborg tager en time-out. Cirka halvvejs her. Kommer time-outen her. Ja, hvis det er det hold af det her, så er det jo et rigtig godt resultat for Aalborg Futsal, må vi jo sige. Som jo kan lægge sig op i den bedre ende, og jeg vil sige, med et par sejre mere, så ligger man jo helt op omkring måske en tredjeplads i det her lejde. Man er ikke så langt fra den her tredjeplads lige nu, hvis man vinder i dag. Men med 9,5 minut tilbage, og en føring på 3-1, så ser det ud til at gå den rigtige vej for Aalborg. Godt træk her i riggen. Amir Davachanje, han giver alt her i den her situation, om at give det frispark.
Øj. Helt vild redning der. Kan vi prøve at tage en replay? Det er fint der. Aalborg kommer op og stresser i den situation der. Et tidspunkt, hvor Viborg jo prøver at få et lille overtag her. Godt 9 minutter tilbage. Skidt der. Godt Jørgensen lige kommer tilbage. Eller for Europa, så der får det her kontra lidt fra Viborg. Godt og Søndergaard her. Ja. Og vi har en skade her. Det er til Amir, der ligger hernede. Amir Davachani. Så vi er i gang igen. Amir Davachani, han er tydeligvis slået, så det ser ud til, at det er knæet. Eller... Ej, det er så flot. Christian Søndergaard der. Og så er det Gustav Friis, der får scoret her. Gør det til 4-1. Og det ligner sådan med et lille forsigtigt udkamp med afgørelse. Det vil det i hvert fald være under normale omstændigheder. Jeg tror ikke, at Viborg de kommer op og scorer 3 gange med det, vi har set indtil videre. Men altså, futsal det er uforudsigeligt. Jeg synes bare, at Aalborg, de står virkelig godt nede i defensiven. Ja, det er flot spillet her, Aalborg. Overskud sagt det. Gør jo det helt rigtige lige her med at holde på bolden. Og så mister man den så. Og så børsting. Og BC. Og så sover Viborg. Lad os se, om Aalborg kan udnytte det. Godt forsvarsspil der. Ja, det her vink, der lige får en befriende fod på.
jeg får lige at vide her, at Saturday Pigeons ikke har tabt 30-0 eller sådan noget til Gentofte. Så vidt jeg får at vide, så er det 11-2 til Lystrup i en kamp, hvor de stiller med ikke knap så godt hold. Men ja, pointen var, at lad os se her. Oj, flot her. Jakob Jørgensen. Gode detaljer her, Aalborg. Ja, så bliver vi lige afbrudt af et mål her. Og 5-1 til Aalborg. Som cruiser mod femtepladsen i ligaen. Ej, pointen var, at med den der sat af Pigeons historie. Og nu skulle vi se der. Det var jo, at når et futsalhold skal konkurrere med udendørs spillere, det er over Danmarks serieniveau, så sker der tit det, at futsal taber, og de her spillere, som er på kontrakt, de ikke får lov til at spille. Og det er meget ødelæggende for futsalsporten, at man hele tiden har de her spillere, som spiller begge steder. Og det er også en... Altså, sat af Pigeons er jo også... er blevet nedlagt efter den her sæson, måske på grund af de her ting, jeg har talt om. Og det har jo betydet, at både København Futsal og Gentofte har fået et par gode spillere, fordi det var virkelig nogle gode spillere, de havde på sat af Pigeons, som når de havde det stærkeste opstilling, så var det faktisk et af de hold, der godt kunne slå, eller der kunne spille lige op mod Gentofte. Så... Og vi er jo mange, som er futsal-fans, som ønsker, at vi får en på et tidspunkt, at vi måske kunne få en eksklusiv aftale tv-mæssigt og få en professionel forhold i futsal-ligaen. Altså, tænk på, det er jo ikke så mange spillere, der skal på kontrakt, så du kan stille et futsal-hold. Det er jo ikke ligesom i udendørs fodbold, at du skal have i hvert fald 22, måske 24 spillere på kontrakt for at kunne stille hold. Der er det lidt mere, måske nemmere at arbejde med i futsal. Med 10-12 spillere måske ikke. Det er også nemmere med billigere i transportudgifter, og der er mange ting. Udmærket her. Godt. Og Mark her. Ah. Jeg synes virkelig, at Aalborg har udvist kæmpe stor kynisme i den her kamp indtil videre. Altså, han har nærmest scoret på alle deres chancer. Og det er jo faktisk også noget af det, der kendetegner et rigtig godt futsalhold. Det er jo, at man er effektiv. Og så man også er god defensiv. Og jeg synes, det er gode takter, som jeg håber på, at Aalborg Futsal, de kan føre videre. Så har vi en god situation her til Aalborg. Han vælger skuddet. Med 5 minutter tilbage. Så ligner det en klar Aalborg-sejr her. Chris Park. Skal vi lige se, hvad det er ved at være oppe på nu? Har vi bare lavet 4 Chris Park? Fire.
5. Så Viborg har lavet 5 frispark, og det betyder jo, at næste gang Viborg de laver et frispark, så der er akkumuleret straf til Aalborg. Det er jo sådan en regel, der også adskiller. Der er jo mange, der kender almindelig indendørs fodbold. Her er der jo en regel, som lidt adskiller. I hvert fald det fra, altså futsal fra almindelig indendørs fodbold med bander. Jamen det er, at hvis du laver 5 frispark, så er det 6. frispark, du laver, der, så får modstanderen straffe. Og også det 7. og det 8. Så man kan altså, hvis du først har begået 5 frispark, så er det altså virkelig kriminelt at lave flere. Og kommer til en højst syn til at koste. Igen. Rigtig godt målmandsspil dernede. Markus Christensen, han har ikke givet ved noget væk i dag. Man skal passe på, når man er til futsal. Man kan få en bold i hovedet. Fire minutter tilbage. Og altså 5-1 til Aalborg. I en kamp, hvor altså, jeg synes, at Viborg har været godt med. Og har også skabt de chancer, der skulle til for måske endda at vinde sådan en kamp her. Jeg synes, det der er helt afgørende i dag, det er at, for det første, at Aalborg har haft en god målmand, Markus Christensen. Han har taget det der var dernede. Er meget sikker i sin indgreb. Og så har vi en god mulighed her til Viborg måske. Igen. Han giver ingenting væk dernede. Ja, så nummer 2 er jo, at Aalborg har været super effektive. Altså de chancer, Aalborg har haft, dem har de scoret på. Igen, Markus Christensen. Jeg synes også, noget af det, man kæmpede med sidste sæson i Aalborg, det var, at man havde alt for lavt bundniveau. Jeg synes ikke, at man har på samme måde. Det er langt mere stabilt, Aalborg hold i år. Også et hold med en bedre bredde, måske. Det er nogle af de nye spillere, der kom til, Gustav Friis for eksempel, vi så score her tidligere, har virkelig gået ind og ser ham i Europa bolden her, skabt noget af det gode defensive, der skal til. Man kan også snakke om, der er virkelig stor forskel i effektiviteten, ikke bare fordi, at Aalborg har en god målmand. God redning igen her. Ja, man kan se,
anfører Rasmus Leth lige hen og klap Markus på skulderen her. Altså han er simpelthen bare et plankeværk dernede i dag. Det kan bare være sådan, at der er to målmænd i Aalborg. Normalt så er det jo Emil Blankenstein, der også står dernede. Og der... Ja, i dag så har Markus jo stået hele dagen, og det synes jeg virkelig, han har gjort godt. Altså det er... Han står dernede med stor autoritet. Skal vi lige se, ja, men altså, der er jo simpelthen dobbelt op på frispark. Det betyder, at Viborg får et akkumuleret straffe nu. Og det betyder faktisk, at begge hold har begået 5 frispark. Det betyder, at alle frispark fra nu af, det udløser et akkumuleret straffe. Og Viborg kan så score nu til 5-2, eller 2-5, eller hvad man siger, med 2 minutter tilbage. Ja, sikker scoring. Så 5-2. Jeg tror godt, vi kan forvente, at Viborg de kommer til at give en fuld gas her til sidst. Der er kun 3 mål op med 2 minutter tilbage. Det kan godt lade sig gøre. Det er svært. Men... Altså, det er jo spændende at se, om Aalborg de kan gøre det, som Vesterbro, det andet Aalborg-hold her, ikke mestre. Det er at holde på bolden, når man er foran. Et andet hold, der er rigtig god til at være foran, det er sådan et hold som Gentofte, som simpelthen tager målmanden ud, når man er foran. Sådan til. Det er sådan lidt ballsy, men også utrolig effektivt. Og... Ah, tæt på. Flot spil her, Rasmus Leth og Søndergaard. Men Gentofte er stort set det eneste hold, der gør det her med at... Får lige skiftet her. Man gør det her med at lave et overtal, når man er foran. Det er jo effektivt det der med, når man er foran, så skal man bare have tiden til at gå. Altså, og så lang tid man har bolden, når man kører bolden rundt, ja, så går tiden. Så det er smart. Så har vi en situation med, ja, så scorer Viborg altså med 38 sekunder tilbage. Altså 5-3.
og Viborg har selvfølgelig super travlt. Sekunder tilbage. Jeg tror ikke, Viborg kan nå det her. Det ligner en Aalborg-sejr. Oha! Det skal jeg passe på med at sige. Jeg tror, jeg stopper med at forudsige ting her. Viborg scorer. Og så står der altså... Nu skal jeg lige følge med her i... Seks sekunder. Ah, det er synd, at Ving, han sparker ud over der. Men det er helt vildt, at det skulle blive så lige pludselig. Og så går kampen ud der. Aalborg vinder altså 5-4 her i Vadum. I en kamp, der blev meget spændende her til sidst, efter at være foran 5-1. Så kommer Viborg altså op og scorer. Til 4-5. Men så endte kampen jo med at blive lige, og det var jo sådan lidt det, jeg egentlig synes, jeg havde som oplæg til kampen. Det var, at jeg forventede, at det blev en lige kamp, og det var det jo sådan set ikke, hvis man så kampen 2 minutter før tid. Så Aalborg, ja, var de jo nærmest foran 5-1, ikke? Så ja, Viborg, de scorer 3 mål her til sidst, og det bliver en spændende kamp alligevel. Hvis jeg skal pege på en kamp, spiller, så vil jeg sige, at det er Markus Christensen fra Aalborg Futsal, som jeg synes stod virkelig godt nede i målet dernede. Og ja, han redder rigtig meget dernede. Jeg siger tak her fra Vadumhallen. Jeg hedder Søren Brun Jensen. Tak fordi du har set med.